Jeg spørger jer, der står dernede på de billige rækker, er der flere mennesker udenfor? Okay, Kim. Der er ikke flere udenfor. Godt. Det betyder, at vi er kommet dertil, hvor vi kan kåre vinderne af denne års, ja, hvad skal vi kalde det, kommende Østjylland, Country Club, Masterchef, BFA, konkurrencen 2019. Inden vi gør det, så er der simpelthen en, der lige skal give mig en øl i hånden. Yes. Og så skal vi allerførst lige udbringe en skål for Thor Thorbjørn. Det er dem, der står bag det her. Skal vi lige hæve vores glas? Og så siger vi skål alle sammen. Skål Thor Thorbjørn, og tusind tak for det her vidunder. Det er kraftedeme godt arbejde. Alle jeg har snakket med siger, den er fucking perfekt. Sådan. Godt. Vi skal have fundet en første plads, en anden plads og en tredje plads. Prøv at høre. Hey. Jeg hører lige noget i min øresnegl. Kasper. Kan I spille fødselsdagssangen? Prøv at høre. Så starter jeg bare ud. Godt. Så fik vi sunget lidt, det var skønt. Vi skal have kåret vinderne herude. Alling Åbro 2019, Country Club, BFA. Kæft barn har mange navne. Og vi starter med en tredje plads. Dommerne har tænkt. Dommerne har været frem og tilbage. Det var vanskeligt, det var svært. Vi skal. Og jeg vil lige sige, vinderne får en kæmpe gavesæk fra Skatehouse. Og de får 1.000 kroner i rede penge i hånden. På tredjepladsen skal vi se fra Amager, Bjørn Lillesø. Yes! Bjørn, du bliver bare stående hernede. Okay. Fredag. Kan I give mig en trummevirvel? På anden klasse. Og det er en kæmpe surprise for jer. Både for ham selv og alle os andre. På anden klassen skal vi se Sean! Tillykke. Der var 1.000. 2.000 til Sean. Giv ham lige en kæmpe hånd. London fucking killer. Okay. Lad mig høre jer alle sammen råbe DC, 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 DC. På første pladsen hele vejen. Prøv at høre, det her det er fucking champs. Lad mig lige høre det fra dem alle tre. Giv den op for dem.
Brunswick Lab 2019. Ja tak. Og jeg tror, når jeg har fået en røv op hernede fra, så går et af mine favoritbands på. Vi giver den op for Friday. Bliv herinde i fucking punk. Ja tak. Kæmpe hånd til Friday. Kæmpe hånd til vores vinder. Giv den op for dem for sidste gang.